Henrik, jeg har lavet en test her i går. Jeg gik rundt og spurgte nogle af mine kammerater, ved I, hvad jeg skal i morgen? Og så sagde de, nej, hvad skal du i morgen? Og så sagde jeg skal interviewe Henrik Sass fra Socialdemokratiet. Og det var som om, de fik sådan en følelse ned i maven. Sådan, holy shit. Fordi det er en ubehagelig skikkelse, og en af de mest omtalte mænd i Danmark, i år i hvert fald. Så fortalte jeg så, at jeg skulle interviewe Henrik Sass Christensen, politikeren fra Egedal Kommune, der er nummer 8 på listen for Socialdemokratiet. Og så sagde de, nå, hvor pudsigt. Og det er dig, der er Henrik Sass for politik nu. Tak fordi du vil tale med mig. Selv tak. Hvordan er det at være Henrik Sass fra Socialdemokratiet? Jeg tænker jo egentlig, det er lidt kontroversielt på en eller anden måde, at man har den der følelse af, at der er en anden person, der har været en stor politiker på et tidspunkt, som har været en karismatisk figur på en eller anden måde, som nu har et andet eftermæle og omdømme, som man lige pludselig måske kan risikere at blive associeret med. Ja, fordi du er jo ikke Henrik Sass Larsen, du er Henrik Sass Christensen. Yes. Men det er alligevel et navn, hvor jeg tænker, at du igennem hele dit liv, i hvert fald i dit politiske liv, altid været sådan, det er der også en anden en, der hedder. Hvordan har det været førhen at være Henrik Sass? Jamen jeg tænker jo, den der tanke om, man har haft, at tidligere var det noget, man måske kunne nyde godt af. At der var et andet navn og en karismatisk figur, der havde gjort noget, så det gav genlyd eller genklang. Henrik Sass fra Socialdemokratiet, han stiller op her, eller andet, at det var noget positivt. Og hvor det der klart har ændret sig til, at nu kan du se på min folder her, hvor der står Henrik Sass Christensen nu, og havde du set for 4 år siden, så stod der Henrik Sass på min folder og på alle mine valgplakater. Ja. Og det er jo et bevidst valg, jeg har valgt at gøre i den her seance. Men det er stadig svært, fordi at, nu kan man sige, det her med, om der står Sass på, jamen det har jeg heddet hele mit liv. Før jeg var 2-3 år gammel, så blev hun kaldt det. Og alle, der er mine venner og familie og alt muligt andet, de kunne sige det. De har vel været vant til at kalde dig Henrik Sass? Ja, egentlig har de bare kaldt mig Sass nærmest. Så det navn, det hænger så meget fast, ikke? Så man bliver ved med at holde i det. Tidligere i år, der kom det jo frem med de her utrolige, ubehagelige sager, og der kom de her historier fra Berlingske, hvor folk med det samme begyndte at tænke, hvem er den her politiker? Hvorfra at Henrik Sass Larsen selv brød tavsheden og sagde, det er mig, som politiet kigger på lige nu. Der var så mange overskrifter med det navn på det tidspunkt, og klangen var jo elendig. Hele Danmark talte om det. Hvordan havde du det, da du læste nyheden om Henrik Sass? Jeg tror egentlig, at for mig var det sådan, det der måske ramte mig mest, fordi jeg tænker, han klarer det, og må ligesom holde sig til det, og stå til ansvar for det. Men det var det der med, om der rent faktisk nogle mennesker, der troede, at det kunne være mig. Og var der nogen, der kunne finde på at gå efter min familie, og mine børn, eller et eller andet. Altså den tanke, den kommer der lige forbi sådan en gang. Er der nogen, der kunne finde på at gøre noget ved ens hus, eller ja, hvad ved jeg, det ved man jo aldrig, hvad man ser, fordi de troede. Man kan jo google i dag, ligesom du gjorde. Hvor bor Henrik Sass? Ja. Han bor der. Har der været noget? Fejl. Gudskelov ikke, Nej. vil jeg sige sådan. Og det er jeg virkelig glad og taknemmelig for. Fordi nyheden har du sikkert den samme holdning til som alle andre danskere. Ja. Men alligevel var der jo, tænkte jeg, da jeg så det der navn, at jeg tænkte, at der må have været nogle ulemper ved lige pludselig at skulle dele navn med en, der er dømt for noget nu. Det tror jeg, du har ret i. Altså det er jo sådan, et navn vil jo altid hænge ved på en eller anden måde, ikke? Så det kan man jo godt sådan forestille sig, ja, hvad gør det i en valgkamp? Altså det bliver jo et negativt ladet navn lige pludselig, hvor det måske kunne, nogen vil mene, det har været positivt ladet før, så det bliver jo helt anderledes. Har du skulle høre fra det? Venner, familie, bekendte? Nej, gudskelov ikke. Altså på ingen måde. Så det er jeg glad for. Men folk kender jo også mig. Altså de mennesker, der er omkring mig, de kender mig. Dem, der betyder noget for mig, de ved, hvilken person jeg er. Så på den måde er der jo ikke noget. Jeg tror, der er nogen i en arbejdsmæssig kontekst, eller folk, der ikke kender en lige så godt, de vil nok tænke, ligesom du gjorde,
jeg skal ud og møde Henrik Sass eller dine venner, tænkte, ikke? Altså, hvorfor skal du det? Eller hvem er det, jeg skal møde, ikke? Er det ham, eller er det... Ja, men det er også, tror jeg, der er lidt primitivt indstillet, og så muligheden for at tænke sådan, det er da pudsigt, at der er en socialdemokrat, der hedder Henrik Sass. Og jeg skulle lige have tænkt sådan, har han skiftet et efternavn for at stille op eller noget, indtil jeg så billedet, der konstaterede, at det her, det er jo ikke Henrik Sass Larsen på nogen som helst måde. Men det der med, at du førhen bare har kaldt dig Sass, og så nu har puttet Christensen på, det er vel et aktivt valg, som følge af Henrik Sass Larsens handlinger? Det er helt klart. Det er et aktivt valg. Og det er netop fordi det der med, er der nogen, der associerer en med at navnet i bare Henrik Sass. Nu kan man sige, han hedder så Henrik Sass Larsen, men her så prøver jeg bare egentlig at, ja, det er så mit fulde navn, og så er det så det. Man kommer væk fra det. Du overvejede ikke Henrik S. Christensen? Det strejfer mig egentlig ikke, fordi det er, som jeg sagde til dig før, det der med, at jeg altid er blevet kaldt Sass af mine venner og min familie, hele min omgangskreds, alle dem, der igennem de 42 år, jeg har boet herude, har stødt på mig, de har mødt Sass. Det er et usædvanligt efternavn, Sass. Ja, det er i hvert fald ikke så normalt. Ved du egentlig, om der er flere, der hedder Henrik Sass i Danmark, udover dig og Henrik Sass? Det gør der. Det er jeg ret sikker på. Jeg har ikke lige den at kigge, desværre. Det er jeg helt sikker på, der gør. Men alligevel så tænker jeg, at når man så også er medlem af Socialdemokratiet, så må du må være den eneste Henrik Sass fra Socialdemokratiet nu. Ja, det var lidt svært at skifte parti, tænker jeg, men man kunne have overvejet det et øjeblik, om det var det. Det er for sent. Man var nødt til. Nu er valget i gang. Så. Nu fanger bordet her. Men til gengæld så tænkte jeg sådan på, om I var i familie. Nej, det er vi ikke. Overhovedet ikke. Nej. Det har også været mærkeligt med 2 Henrikker i familien. Det må man Det har skabt sin forvirring til sådan... Så hvis du har fundet ud af noget andet, så bliver jeg alligevel overrasket. Juland. Det er ikke fordi, jeg trækker et dokument op her. Det kommer en My Heritage, jeg lige har fået frem til. Har du mødt Henrik Sass? Aldrig. Men I er jo partikammerater? Ja. Eller var? Ja. Jeg har faktisk aldrig nogensinde hverken snakket med ham eller noget. Og jeg har jo trods alt faktisk været formand for den lokale afdeling af Socialdemokratiet her. Og har været med på årsmøder og kongresser. Så... At finde en toppolitikers private nummer kan nogle gange være svært, men man kan alligevel gå ind på Krak nogle gange og så lige måske finde noget. Har du oplevet, at journalister har ringet fra nogle aviser og dagblade og spurgt, er det Henrik Sass fra Socialdemokratiet, jeg snakker med her? Der må du jo sige ja. Og så forholdt dig til et eller andet. Ja, jeg har så ikke forholdt mig til noget, men jeg er i hvert fald blevet ringet op før og blevet spurgt, om jeg ville give et interview i forbindelse med en eller anden sag tidligere. Ja. Men så har du bare fortalt dem. Ja, så må det afstå. Du har ikke kørt din egen linje ud. Så. Nej. Det har ellers været en god mulighed. Det kunne have været lidt frækt, faktisk. Men jeg var ikke så meget på udenrigspolitik eller noget andet, der er måske lige... Nej. Jeg var ikke lige det, jeg gjorde min folder. Jeg ved heller ikke så meget om Socialdemokratiet. Jeg ved faktisk ikke, hvad Henrik Sass gik og lavede derinde. Nej. Men jeg ved til gengæld bare, at det var en speciel skikkelse. Og i og med, at du jo har bibeholdt det navn, som du jo er kendt som, hvilket er fair nok, så var der også en del af mig, inden vi mødtes, der tænkte sådan, om det kunne være en fordel at have beholdt Henrik Sass, fordi det om noget skaber noget opmærksomhed i den tid, vi er i lige nu. Jeg tror desværre, at mine tanker er kredset mest om, at jeg tror, at det er en bagdel. Altså er en bagdel i virkeligheden. Hvorfor? Fordi at jeg tror, at mennesker eller de fleste mennesker er indrettet sådan, at det, der er sket, det synes man er så forfærdeligt, så man forbinder det med noget, der er forfærdeligt. Altså, det tænker jeg. Så derfor så tror jeg, det er mest negativt, og så kunne du igen komme frem til, hvorfor har du så ikke valgt at gøre noget andet? Men det har jo valgt for at være så tæt på mig, identisk af den person, jeg egentlig er. Og så alligevel har jeg jo valgt at gå på kompromis med det ved at sætte mit efternavn på. Ikke? Den der tanke om, hvad folk de associerer det med, det ved du vel ikke helt om det. Der skal man frem til et valg for at finde ud af det, tænker jeg. Ja, det er jo et gæt oven i ens hoved. Tror du, når du skal have plakater op og hænge i lygtepælene, tænker jeg? Ja. Tror du, det kommer til at skabe noget opmærksomhed der? Hvad laver Henrik Sass her? Det er en af de tanker, der strejfer mig. Det er, om mine børn kunne risikere at se en plakat, hvor der stod et eller andet hen over plakaten. Det er jo ikke rart. Nej. Men nu sidder vi her, og det har fanget min opmærksomhed allerede, så det kan måske være til at underbygge, at der kan være noget om snakken. Hvad er frygten ved, at de skulle se det navn
Altså er det sådan, de skulle se et billede af det på internettet, at nogle af de store folk delte noget om det på nettet? Jamen, jeg synes jo mere det der med, at der er nogen, der skimmer ens ting, eller gør noget ved ens ting, på baggrund af, at man har et navn. Ikke? Ja. Altså det er jo... Det tænker jeg aldrig er rart at vil se. Altså, og ligegyldigt hvad, om det er nogen, der har en eller anden politisk overbevisning, der skriver noget dumt om mig på nettet, som mine børn skal forholde sig til, som heller ikke vil være rart at se. Nu er det bare noget, der måske kunne også være med et andet budskab, som man ikke forbinder med noget, der er rart på nogen som helst måde. Har det sat, når du siger det der, har du overvejet, om du skulle droppe og stille op til politik på baggrund af det her? Jeg synes altid, at man skal gøre sig tanken omkring, om det der er det rigtige. Ja. Det har du? Inderst inde, ja. Har du vendt det med nogen? Nej. Hvorfor ikke? Det er jo noget, man skulle gøre sig tanken om, siger du. Men du har valgt at gøre det alligevel. Du har ikke vendt det med nogen, sådan partiet eller andre? Nej. På ingen måde. Hvorfor egentlig ikke? Jeg synes jo, det er jo måske noget, man godt kunne spørge nogle folk om, sådan, der måske har været i lignende situationer, eller nogle... Jeg tror noget mere på, at i Danmark, der lever vi i et demokrati, hvor folk godt kan se, og et retssamfund, hvor folk godt kan se, hvad der er rigtigt og forkert. Og alle mennesker, der ikke har gjort noget forkert, de skal jo have lov til at stille op og gøre alt muligt andet, og ikke ligge under for noget andet, uagtet hvad. Og det ting, for mig er det vigtigt også at vise, også for mine børn, at vise dem det, eller andre børn, eller noget at sige, at man skal ikke bare, fordi man har et navn eller et eller andet, så er man jo ikke, så det er jo ikke det, der skal... Nej, og det er jo ude af dine hænder, kan man sige. Jeg har jo ikke noget der. Så derfor så tror jeg på, at hvis man inderligt tror på, at man kan være med til at gøre en forskel, og man har lysten og til at stille op i kommunalpolitik. Altså, der er ikke for mange mennesker, der har lyst til at lave det erhverv i dag. Så der skal man bare, de mennesker, der virkelig brænder for det, de skal jo gå med det, synes jeg. Nu har du lige fortalt mig det, at du faktisk har haft dine overvejelser om det. Vil du høre, hvad jeg tror? Vil du høre, hvad jeg tror i forhold til, om det, hvad der kan ske, når plakaterne kommer op, og når du laver et interview som her? Jeg tror ikke, det er så galt. Men hvad ved jeg? Jeg tror, at folk de måske godt kunne finde på at studse af ligheden i navnet. Og at det er nok noget, der kan få noget opmærksomhed på en eller anden måde. Men så er det også, som du selv siger, hvordan man så behandler det. Du kan jo ikke gøre noget ved tingene. Du kan bare stå ved det dit navn. Så tror jeg ikke, den går længere end det. Så kloge tror jeg trods alt folk, de er. Men hvis det er et skriftligt citat i en avis, hvis det står skrevet et eller andet sted, og du udtaler dig om noget, og der ikke er et billede eller noget ved siden af, så tror jeg måske folk, de godt kan studse mere ved det, fordi så kan man google Henrik Sass, gå ind og se, hvornår har han senest udtalt sig, så er der noget i sjællandske medier, et eller andet sted, hvor du har nævnt noget, og så tror jeg måske godt, at det kan gøre noget. Men så længe der er et billede af dig, så tror jeg, at det er fint. De fleste kan jo godt se, at du ikke... Jeg synes ikke, du ligner Henrik Sass særlig meget. Nej, synes du det, Amanda? Nej, det synes jeg. Det må være op til folk selv. Men jeg tror ikke, der kommer til at være de store problemer ved det. Det var lidt gratis spinhjælp, du ikke har bedt om. Nej, det var da dejligt. Men jeg håber virkelig, du har ret. Altså fordi det er... Helt seriøst, så er det jo sådan noget, der ryger igennem en. Og så prøver man jo helst at smide den tanke væk. At det sker forhåbentlig ikke, og folk, ligesom du siger, kan godt se igennem alle de ting. Fordi jeg tror, det får opmærksomhed, men jeg tror ikke nødvendigvis, det bliver skidt. Det er jo, folk skal lige stusse færdigt over det, og så er det måske det. Who knows? Hvad har partiet sagt? Ingenting. Ingen reaktion. Altså dem, der er herude, de kender mig jo igen. Jeg tænker, at når man mødes i Socialdemokratiet og snakker om, hvad sker der i partiet, og det der noget værre noget med Henrik Sass, så tænker jeg, at der må der være nogen, der siger, det er da pudsigt, det hedder du også. Nej. Og det er jo også det, der beror mig i at sige, at tro på, at mennesker godt kan se forskel på det her. Fordi alle har jo behandlet mig, som den jeg altid har været, uden at ligesom at springe ud i den der del. Så jeg tror mere, det er nok mere mennesker udefra, der ikke kender nogen, der vil sige, jeg skal til møde med Henrik Sass, ligesom du sagde. At det vil sige sådan, det bliver en sjov, eller ligesom en ting, man lige siger. Det tror jeg har i hvert fald levet højt på det i en halvanden dag. Det er jo altid noget, men der skal ikke så meget til heller ikke. Nej.
Jeg var inde og kigge på kommunalvalget i 2021. Du fik 205 stemmer, var ret tæt på byrådet. Der var du nummer 3 på listen. Nu er du nummer 7 ud af 8. Det er markant lavere. Det må man sige. Og jeg havde egentlig skrevet ned på min blog, om det var fordi, at Socialdemokratiet var bekymret over, om du hedder Henrik Sass. Nej. Altså, lige præcis den tilgang har været et bevidst valg for mig, hvor jeg har længe været i tvivl omkring, om jeg skulle stille op til kommunalvalget. Og det var på baggrund i, hvordan at den valgkamp, der var sidste gang, jeg deltog i, hvor jeg synes, at der egentlig sker meget mere personligt, at der bliver gået mere personligt efter folk nogle gange, og folk skriver direkte til en omkring noget. Og så er de sidder bekymret over, at mine børn er meget i den sociale mediealder nu, og skal de følge, at folk sidder og skriver, at deres far er dum og et eller andet, eller har en eller anden holdning, som man ikke synes om. Og desværre er retorikken jo i de sociale medier nogle gange ikke særlig nuanceret, men bare lige på og hårdt. Alle kan skrive, hvad man har lyst til. Så det var nok det bevidste i, hvorfor jeg ikke var meget i tvivl om. Og derfor så gjorde jeg ret klart for partiet herude i vores partiforening, at jeg bare kunne stå længere nede på listen, og så indtil jeg fik afklaret, om jeg gik 100% ind i det her. Og så er jeg til gengæld også sådan, at når jeg så har valgt at gå ind, så går jeg 100% efter at være en del af det. Men det bliver jo markant svært nu, tænker jeg, at når du bliver nummer 7 på listen. Nej. Hvorfor tror du ikke det? Det tror jeg ikke. Fordi erfaringen viser jo også, at der er masser, der står længere nede på listen, der kommer ind for andre. Så du... Men jeg tror, jeg synes, det er svært at forene de to ting på en eller anden måde. At du siger, at jeg kan godt tage imod en mere beskeden plads. Jamen, jeg ser det bare ikke som en beskeden plads, det er nok derfor. Jeg ser ikke det der som værende noget. En mere beskeden plads end nummer 3. Jamen, jeg ser bare ikke som det der som værende noget. Altså, det er bare sådan meget personligt. Jeg har aldrig nogensinde har tænkt over det der med, at om man får en eller anden stemme for noget eller noget. Altså, det er jo ude blandt alle borgerne, hvor at det er jo der, det gælder. Og det gælder jo om, at om der er nogen, der personligt kan synes om ens synspunkter ude blandt borgerne. Jeg har prøvet at lære alt om dig, Henrik, her hen over de sidste 24 timer. Jeg har stalket dig. Jeg har set, du har været til Carbac North-koncert i Royal Arena. Yes. At du har været i Hadsund og har overnattet på Færgekronen. Ja. Det er ting, der ligger fremme. Da jeg gik ind på Socialdemokratiets hjemmeside og klikkede på dig, så stod der ingenting. Der stod, mere info kommer snart. Hvis du vil vælges ind, er det måske en god idé at skrive noget ind derinde. Ja, det er rigtigt. Det står jo lige her. Det gør det. Hvorfor er det ikke kommet ind endnu? Jeg helt seriøst, så tror jeg er meget den der gerne vil ud på gaden og snakke med folk. Og jeg tror måske ikke så meget på det andet der, og har måske ikke lige været... Og så i og med, at det var den lange venteposition omkring det, så har jeg ikke fået skænket det sidste en tanke. Så der er ikke noget dybere i det overhovedet. Okay. Det kan være dovenskab i virkeligheden. Det var nemlig, jeg var nemlig i tvivl om det så var bare fordi du tænkte, så tager jeg bare en rolle som sådan lidt fyld, hvis der var nogen, der ikke lige manglede at skrive sig op på listen. Nej, det er det på ingen måde. Tror du bliver valgt? Det håber jeg. Meget. 205 stemmer sidst. Hvad får du nu? Tror du? Flere? 263 stemmer. Det er meget præcist. Det synes jeg, det er. Det var gæt. Et navn, der minder om noget, man associerer med noget, det kan jo også bare blive en historie lige pludselig. Ja, du kan se, sidste gang, der stillede op med, skal børnene have mere plads? Stem på Henrik Sass. Og den kunne ligesom ikke rigtig få en plads den her gang, vel? I min tankefilosofi, ja. Ej, det er fandme ikke et godt slogan. Den lå næsten lige til højre benet, ikke? Mindre børn i klasserne, det der, og den rimede, og den kørte derudad. Den må da give lidt på SoMe-kontoen der. Det tror jeg, den gør nu. Fordi du har så valgt ikke at genbruge den. Ja. Hvad er dit slogan i år? Det er sådan, at jeg går meget på sammenhold, giver styrke. Fællesskaber, foreningsliv. Det er noget for mig. Det er det, jeg altid har brugt min tid på. Men er det dit slogan? Nej, det ved jeg ikke. Skåret slogan, no offense. Det andet, det havde lidt... Jeg har nok ikke et slogan i virkeligheden nu, der rammer
noget. Men det andet var et slogan. Det er måske lidt noget, der fængede måske forhåbentlig. Hvad med, nu er der endelig plads, stem på den rigtige Henrik Sass. Ja. Det kunne godt være, at jeg skulle prøve den af. Men nogle gange skal man jo heller ikke... Den er bedre end den med børnene i hvert fald, ikke? Den med børnene, den var lidt spids. Og ja, også til apropos. Jamen, det var det, jeg tænkte. Apropos, det var der mit hoved. Det var der, jeg tænkte. Det var derfor, du havde droppet den også. Ja, præcis. Ja. Jeg synes egentlig, den vil lige være lidt frisk den dag i dag. Ja. Jeg Men egentlig så synes jeg jo det der med, at man skal jo ikke køre på... Altså, jeg har jo ikke lyst til at køre på noget af et eller andet, som du siger, det kan du være positivt og frækt og alt muligt andet. Men fordi man kommer til at associere det med noget andet. Og lige meget hvad, så kan man kan jo ikke slippe den tanke i det. Altså, jeg kan ikke slippe den. Jeg synes jo, det er helt forfærdeligt, sådan noget der. Så derfor så har jeg ikke lyst til at køre. Og om jeg så kunne få 100 stemmer mere ved at lave et eller andet, der var super catchy og super lækkert og fræk, så er det bare ikke mig. Nej. Altså uagtet hvad. Altså. Nej, fordi så vil du også selv trække den der lighed. Ja. Meget det, vi jeg vil ikke trække den ind, nej. Det vi snakker om lige nu i bund og grund, det er jo, at vi møder Henrik Sass, men du er ikke Henrik Sass. Nej. Du er Henrik Sass Christensen. Har du et råd til andre, hvis navn skulle blive associeret med noget en dag? Altså, mit råd er jo, i hvert fald for mig er det, at man er jo den person, man er. Og det er det, man gerne skal kendes for. Og det, man har af holdninger og perspektiver til det her. Og det skal man stå inden for. Det skal vi gøre for at vise vores børn, at hvad der er rigtigt og forkert. Og selvom man hedder noget, så er man jo ikke dømt for noget. Og hvis de spørger dig, dem der har et trælsnavn, Henrik, hvad er det værste, du har oplevet ved at hedde Henrik Sass? Hvis de spørger om det, hvad vil du så svare dem? I virkeligheden, så lige nu, som det er, heldigvis lige nu, så er det jo bare mest ens egne tanker omkring, hvordan andre folk ser på det her. Men det er da ikke nødvendigvis rart, hvis ens egne tanker har været svære. Nej, det er det da ikke. Fordi at jeg vil jo egentlig inderst inde bare håbe, at man bare kunne have ført en valgkamp med sig selv, og ikke skulle tænke på, om jeg kunne lave et slogan med noget med børn, om jeg kunne gøre det ene, andet eller det tredje, men man skal hele tiden vende og dreje alting i det. Så derfor gør det jo principielt meget sværere. Også at jeg ikke kan lave den valgplakat, jeg gerne vil lave med mit navn, som er det. Ja. Jeg har valgt som den eneste i vores parti ikke at få noget på min bil. Det havde jeg sidste valgkamp, og alle de andre har fået. Ja. Det har jeg bevidst valgt ikke at gøre. Så det har jo haft nogle konsekvenser, men det er jo noget, jeg selv har tænkt mig til kunne være en konsekvens. Som, Hvis nu at den der sag med Henrik Sass var kommet ud for en måned siden, og han skulle tage i retten i det nye år, det er meget hypotetisk, men kunne det have ændret noget? Altså, at det trods alt har lagt sig lidt, at der er kommet en dom, at sagen er lukket i for nu. Vil det have ændret sig i forhold til, hvis vi stod midt i orkanens øje? Det tror jeg faktisk godt, det kunne. Jeg tror godt, at hvis alt havde været i orkanens øje, så tror jeg godt, at jeg kunne have forestillet mig, at jeg måske ikke havde stillet op. Ja. Nogen vil sige, at vi ikke interviewer den rigtige Henrik Sass, men du er jo den rigtige Henrik Sass Christensen. Og jeg har gjort mit arbejde, og jeg har stalket dig rigtig grundigt, og har fundet ud af, at du elsker Kabaknov. Hvorfor elsker du Kabaknov? Jeg tror egentlig, at kærligheden den kom rigtig meget i den der sang. Vi kommer alle et sted fra. Er det ikke den der, som han sang med... Som ind til OL. Ja. En fantastisk sang. Jeg kan bedre lide Transparent and Glass-like. Den handler om, at Laura Højen han blev slået ned på perron 3 i Aarhus i 2001. Ikke at det er godt, men det er en trist sang. Ja. Men hvad går du ellers op i? Hvad går den rigtige Henrik Sass op i, udover Kabaknov? Ja, jeg går sindssygt meget op i foreningsliv. Har altid kommet i foreninger. Spiller fodbold. Går til fodbold.
er i en fodboldklub, hvor jeg laver noget. Jeg er engageret i mine børns sport. Det elsker jeg. Der er ikke noget bedre end at sidde og se dem træne eller spille noget, som de elsker at gå op i. Så det der med, at man kan se sine børn, der er glade for noget, der er helt vildt. Så går jeg jo op i Carpark North, som du sagde, og så kommer jeg også i parken og elsker at se fodbold. Er du defensiv midtbanespiller? Nej, jeg er den lynhurtige angriber, og det kunne godt snyde. Men du er ret høj. Ja. Jeg troede, du var 6'er, eller... Ja, jeg kan ikke finde ud af at takle. Nej. Kan du så overhovedet stille op i politik, hvis du ikke kan takle? Og det vil der være nogen, der siger, at det vil jeg være dårlig til, fordi jeg rent faktisk er for flink et menneske. Er det rigtigt? Ja. Er det ikke også meget politikeragtigt sagt? Nej. At du er for flink et menneske? Ja. Men kan du kæmpe for sagen derinde så? Ja, det kan jeg. 100%. Det er fordi, jeg har mine idealer, og dem står jeg op for. Og det har jeg også altid lært mine børn. Så jeg vil altid stå op for mit ideal. Men derfor kan jeg ikke takle stadig.